Færdsel. Søren Kiekhul, en gammel globetrotter, sidder på trappen til Thorvaldsens Museum. Solen bager, og travle københavnere myldrer på strøget. Men her er stille. Lidt affældigt, og sådan smukke frise kryber mere og mere ind i muren, som om den skammede sig over at være vidne til det liv, der rører sig hist over ved Storkespringvandet. Søren Kiekhul snakker løs. Jeg har trukket mig tilbage, Pedersen. Jeg vil ikke være ven ved jer. Finis Poloneus, Pedersen. Er det en hovedstad med fremskredne indbyggere, spørger jeg. Er København andet end en lille landsby eller provins inde i det indre af Ærøskøbing? Nu har jeg studeret København lige fra 2 dage før, når jeg kom til verden i Vognmargade. Jeg blev født i et hus, hvor der var brændevinsbrænderi. Heldigvis. Og jeg har oplevet den gode tid, da der var flag på hele stang og musik forbi Frihedsstøtten og bybud hvor som helst. Jeg har været med, da folk var gentile og ikke rendte rundt på gaderne og skavede sig i blåt arbejdstøj, og damerne nedringede til over knæene. Vi går fremad og bliver frie folk, siger den platfodede avismand nede på hjørnet. Vi går fremad. Ja, det er da ikke ham, som der går fremad, for så går det meget langsomt med dengang Krosser han blev belemret med. Næh, jeg siger bare, at hver fremskridt er et tilbageskridt. Er de med på den, Pedersen? Slå op i leksikonet. Som nu færdslen her i byen med automobiler og trækvogne og cykler og symaskiner og bananvogne. Er der nogen mening i det? Og hvad skal det nytte, at der er en gæksvag ingeniør, der skriver i bladene, at der er mere slag i den over i New York og i London og Sæby og hvad det er, han vrevler om, med tilslutning af en kontorchef og en stiftsdame fra Hummersgade af. Hvad kan det nytte, at der står en gevaldig rask betjent over på hjørnet i London og leder strømningen i gaden med sit handskemagerskilt og kan tæmme den vildeste motorcyklist og de mest tossede bryggerheste bare ved at stikke gulerødderne i vejret? Når vi så herhjemme har en betjent på hjørnet, der står så dybt nede og er så lille, at man kan grave et hul ved siden af ham og krybe ned i, når man er ved at være i højde med ham og spørge ham om noget var. Og så står han der med de små buttede bløde hænder og runde ævelskivekinder og rundkrøllet Adonis-skæg og viseværtsplads med fri lejlighed og gårdfejning hver evig morgen. Han står sgu og generer sig, Pedersen. Hver gang, at han skal dirigere færdslen, så bliver han rød i hovedet, når nogen ser på ham. Det er sgu til London, Pedersen. Det er Sokkelunde. Og når de ærede medborgere sætter sig midt ud på gaden med en årgang af familiejournalen, uden hensyn til automobilerne og anden livsfarlig og samfundsnyttig færdsel, eller et halvt 100 barnevogne på en lille rad tværs over gaden. Det er da godt, at der er huse inden for fortoget, for ellers skal ikke folk skulle i søvne lige ud i Kallebo Strand. Jeg vil ikke være med mere, Pedersen. Jeg trækker mig tilbage, ligesom han ternede vin. Ham, de ved. På den yderste nøgne ø. Ja, jeg vil sidde og tage mig et billigt grin, mens cigarpriserne stiger og diplomaterne bliver afsløret. Er være eller ikke være, som I.C. Christensen immer siger. Hvis man vil blande sig i storstadlivets centrumistiske virvar, og man har en automobil, så er man straks sidestillet med en rovmorder. Man er udelukket fra det såkaldte bedre selskab og overladt til sig selv og sit nedhængende overskæg med og uden nedløbsrende. Skal man ud og køre i sin automobil en dag, så skal man efter reglementet først tage og sende en mand i forvejen, og han skal gå og sige til folk, at nu kommer der en automobil, for at de ikke skal blive alt for forskrækket, når man kommer kørendes. Og så skal der også gå en bagved og bede meget undskylden, at det var en automobil, der kørte forbi. Er de med, Pedersen? For at man ikke skal køre for stærkt, så er man generer bedre folk med hårde affald og dårlig appetit. Så er det praktisk at have en skildpadde kryvende
ved siden af vognen, så at de kan se, at man er gentleman og ikke kører for stærkt. Dog skal man ikke jage, men passe på, at skildpadden ikke løber livet af sig. Kommer man til et sted, hvor der er en gadedør, så skal man risikere, at der kommer et helt fødselsdagsselskab løbende ud med grammofon og kransekage og hele molevitten. Det er livsglæden, der gør folk tankeløse, Pedersen. Man skal derfor gøre holdt uden for alle gadedøre og porte, og når man har ventet en halv time, og der ingen er løbet ud, så skal man selv gå derind og se efter, om der er nogen. Hvis der ingen er, så kører man igen, efter at have søgt polititilladelse på ansøgning på stemplepapir. Ligesom til borgerlig vielse, eller mere koks end andre får. Når man kører over Kongens Nytorv, så er det rart, hvis man kan få vagtparaden til at gå i forvejen og bortlede opmærksomheden fra automobilen. Og det er også rart at have nogle kurvestole og hængekøjer til ældre damer, hvis de skulle besvime, når de hører motoren. Et krammerhus bolcher til betjenten er ikke af vejen. Skal man ned ad Østergade, så indgives der ansøgning 2 måneder i forvejen, så at gaden kan blive ryddet, og der kan blive stået brædder på vinduerne. Det er kun tilladt at køre meget langsomt, da bananer og appelsinskrallerne ikke må berøres, for så bliver den kommunale fejemand ked af det. For han har gået og lagt den så pænt til rette. Ved hjørnet af Købmagergade lader man for egen regning bygge en tunnel ned under gaden. Man kan nemlig ikke køre oven på gaden her, uden at vælte betjenten, der skal holde orden. Og alle de unge damer, som der står og venter på, at deres filåede med fast plads og fri adgang til fodboldbanen. Jeg siger bare, Pedersen. Er det i København, som at den var i gamle dage? Nej, siger jeg. Og det er bare for det, at vi ikke kan følge med tiden. Der bor en mand på Frederiksberg, der ikke ved, at der er telefoner til. Hvordan skal det så gå med automobiler og flyvemaskiner? Når folk ingen cykel har, så er de eje på cyklisterne. Og når en cyklist ingen motorcykel har, så er han eje på motorcyklisterne. Og for det, at motorcyklisterne ikke har automobil, så er de gale på automobilerne. Man skulle tage at lave automobillovene om, så at folk skal køre på venstre side af gaden. Så kører de nemlig på højre, og det er jo det, de skal. Og så må der ikke køres hurtigere end en murer går. Men jeg vil lade dem kævles. Jeg er fodgænger. Det vil sige, jeg sejler immer i en stille brise, så meget rager det ikke, at folk render rundt og bliver kørt over. Bare for det, at de er ædru. Men jeg må tillade mig og indskyde den bemærkning, at så længe fodgængerne lægger sig ned, hvor de har lyst til, så er det ikke let at regulere færdslen. Folk er nu altid uvilligt stemt over for de nye opfindelser. Men hvem er bange for en symaskine nu? I sin tid, da den blev opfundet, der troede man, at det var en helvedesmaskine. Sæt ned, Pedersen, og stræk koderne, det er jeg over inte. Se nu derover, der sitter 4 fiskekoner og drikker kaffe lige foran en damptrummel.